Jeg vil gerne vise formlen for binomialkoefficienten ved et taleksempel. Så jeg har 3 jobs, som jeg skal fordele, og de personer, som står til rådighed, det er 5 personer. Så nu vil jeg vise, hvordan jeg kunne vælge personer til de 3 jobs ved indirekte og direkte valg. Ved indirekte valg, så vælger jeg først en mængde på 3 ud af de 5 personer, hvilket jeg gør på K5, 3. Og så fordeler jeg de 3 jobs til de 3 personer. Til første job er der så 3 personer. Til andet job er der så kun 2 personer tilbage, og til sidst er der så kun 1 person tilbage. Hvis jeg til gengæld vælger de 3 personer fra mit job direkte, så gør jeg det, at jeg siger, at jeg har et job, og jeg skal vælge en person, og jeg har 5 muligheder i første omgang. Derefter har jeg så kun 4 personer til andet job tilbage. Til sidst har jeg så kun 3 muligheder tilbage for at fordele sidste job. Her er jeg så på 2 måder udvalgt 3 personer til 3 jobs. Pointen i det hele er at komme tættere på, hvad K5-3 er. Derfor isolerer jeg det udtryk nu. Så jeg dividerer med 3 gange 2 gange 1, hvilket er det samme som 3 for 10. Nu vil jeg gerne forlænge brøken for at have 5 fakultet stående her i tælleren. Derfor ganger jeg med 2 gange 1, både i tælleren og i emnet. Nu kan man lige gøre det smartere at sige, at 2 er det samme som 5 minus 3. Så derfor kan det her skrives som 5 fakultet over 3 fakultet gange 5 minus 3 fakultet. Og nu kan jeg sammenligne det med formlen for binomialkoefficienten, som jeg har skrevet op her, og man kan se, at det er det samme. Nu vil jeg gå over til at beregne sandsynligheden for at trække et full house i poker, hvis man trækker 5 kort. Så først beregner jeg antal mulighederne for at trække et full house. Og et full house består jo af et trippelkort, hvor man har 3 gange den samme værdi, og så 2 gange et dobbeltkort. Så det jeg gør er, hvor mange muligheder er der for et trippelkort? Det er der 13, fordi der er 13 værdier i kortsættet. Nu når jeg har et trippelkort, er der jo kun 12 muligheder tilbage til dobbeltkortet, fordi man ikke kan lave et dobbeltkort ud af den resterende 1, som er tilbage fra værdien, når man har et trippelkort. Derfor ganger jeg med 12. Nu vil jeg skrive på hvor mange måder man kan vælge 3 kulører ud af 4 fra trippelkortet, fordi man fravælger jo en af kulørerne fra trippelkortet, sådan set. Og det gøres på K4, 3, hvilket er 4. Og så skal jeg også finde ud af, på hvor mange måder man kan vælge 2 kulører ud af 4 til dobbeltkort. Og det er jo K4, 2. Og så har jeg sådan på hvor mange muligheder man kan lave et full house i poker. Og det sætter jeg så i forhold til, hvor mange muligheder der er for at trække 5 kort i træk ud af kortsættet på 52 selvfølgelig, hvilket så er 52, 5. Her resultatet vil så vise sandsynligheden for at trække et full house, når man bare randomly tager 5 kort ud af et kortsæt. Og det er 0,144%. Det betyder, at sandsynligheden for at få et full house i poker, hvis man bare trækker 5 kort ud af et kortsæt, er knap under 1,5 ud af 1000 tilfælde.